Stem personligt på Rikke Iversen. Hvis du er enig i, som vi er opstået, skal vi igen forgå. Sådan er savnet om Fanø. Indtil da har vi en pligt til at bevare Fanø som en levedygtig ø på tværs af generationerne. Lad os få skilt klinte fra korn og i fællesskab bevare vores smukke ø. Jeg ønsker alle et godt kommunalvalg, de bedste hilsner om en god fremtid. Rikke Iversen.